Bare det her, det er tre af de absolut værste breakup lines, der findes. Hvis du nogensinde har gjort brug af nogle af de her, så er du en rotte. Lad os gå. Nummer 1. Skat. Jeg tror altså, vi skal slå op. Du er alt for god til mig. Er du helt væk, eller hvad? Du er alt for god for mig. Hvad for noget, mig? Hvad fanden er det for noget at sige, mig? Hvis jeg er alt for god til dig, vil det ikke gøre, så du vil have mig endnu mere, eller hvad? Det betyder, at jeg er alt, du nogensinde har haft brug for og mere til. Nej, men helt seriøst, bro. Det er ligesom at sige, den her kage lige her, den smager hissigt. Jeg vil ikke have den. Like, bro, what? Dumme ondulat, mig. Alright, så har vi nummer 2. Hallo, skat. Ja, nu skal du bare se. Jeg tænkte på, skal vi ikke tage en pause, ærligt? Og få noget pause, mig. Er du 5 år, eller hvad? Elsket, det er ikke en fodboldkamp. Og det her, det er det dummeste, man kan gøre. For hvis der er noget, en pause gør, så er det at skubbe dig og din partner længere væk fra hinanden, og det ender med en af jer cheater. Så man jobber op og snakker om tingene, mand. Kan vi ikke tage en pause? Flat næbbet, mand. Alright, så har vi nummer 3. Skat! Jeg tror, vi skal slå op. Nej, det er ikke dig, det er mig! Ærligt, ikke? Get the fuck out. Du ligner alligevel en skruetrækker. Ved du, hvad du kan? Du kan tage dit, det er ikke dig, det er mig, fis, og prop det langt op i stedet, hvor solen ikke skinner. Dumme gedder, mand.